bag kameraet. Scene 1, indstilling 1, take 1. Hvor du er på vej hen her i den fart. Vi skal filme nu. Godt. Nu skal I lige kigge på mig, alle sammen, og høre efter. Hvad er det, Peter, han er? Han er filminstruktør. Scene 5. Indstilling. Indstilling 2. Take 1. Take 3. Er det sjovt at være med i en film? Ja. Det dårligste er, det er i hvert fald, at man skal vente hele tiden. Så børn, nu skal I være stille. Og når I så er ude i skolegården, i og med at vi optager lige i øjeblikket, I må meget gerne gå ud og kigge, men det skal være musestille. Godt. Så skal der lige være stille. Lyd. Ja. Kamera. Jeg ruller. Scene 0, indstilling 1, take 1. Værsgo. Er du færdig, Christian? Det er det, hvor det ringer ind, og de begynder at løbe. Er du færdig, Christian? Ja. Kamera klar. Er du klar? Er du just? Godt! Se, han har på svenska. Du ligner min mors dybetræk. Ja, det er det også. Vi skal have filmet scene 1 herinde, og den er jo det er en lang scene, og der er rigtig mange forskellige kamerapositioner, og der er rigtig mange forskellige ting at holde styr på. Hej med jer. Goddag. Og jeg hedder Thomas, og ikke alle. Elendige møgeunger. Det er lidt fedladende Mickey Mouse her. Det er næste. Det er Mickeys fedladende bror, som man aldrig ser noget om, hvad der synes om. Monotonen i det. Ja. Fordi det er, altså, du lægger intet følelse i det her, Nej. som hun laver. Den var god så. Jamen, så tror jeg faktisk, at vi har den her, fordi det er nogle små klip, vi skal bruge i den. Jeg kommer til at savne jer. Ja. Selvom jeg fortalte jer, at det var dejligt, det var sidste dag, I skulle have. Fuck nu af, I forpulede kællinger.